tror ikke, min sko skal spises, men... Ja. Der er en mere på vej op til dig. Så turen er nærmere. Men det er jo noget, man deciderer kælder og gide yoga. Nej, så tager den anden. Det er det, vi snakkede om i går. Ja. Har du noget? Du er nødt til at prøve at rejse dig op. Ja, det tror jeg også. Så, slut. Nej. Altså, jeg føler mig i alle fald lidt sjældent. Ja, det kan jeg godt forstå, Martin. Altså, du skal jo bare rejse dig lige stille helt op. Du skal nok komme op og enten finde balancen, eller hoppe af. Tjiv! Selvom han rejser, så sad den helt op på skulderen. Åh, hvor sæt. Skal vi gå og sige hej til alpakaen også? Nu har jeg besvaret heligt. Ja, det kan være, de kommer over til Martin nu. Hvor sæt. Vi kommer sovet hjem herfra. Så. Jeg ringer til HTK, så jeg er blevet mishandlet ude på Grænsmænde.